Hedus, det er Comkey der, og det bliver tid til endnu oppe med Comkeyen og Lupa ting. Og et eller andet, som står oveni. Og velkommen til en packstabber oppe. Og jeg håber, at jeg stabber så sidder min og for min. Den er rigtig, rigtig god. Jeg er ikke der om, hvordan vi kommer ud herfra. Men det her er Roblox's hovedkvarter. Og et eller andet årsag, så er vi fanget herinde. Der er nogen derude, der skyder på en eller anden bil. Og der, vi er Starhard 9. Og så Putri 31-25. Og hvor, hallo. Luna. Prøv lige. Vi skal have den og nøgle. Hvor er det godt, jeg fulgte efter dig. Kan jeg få den også? Kan jeg tage... Jeg har den nu. Vi har den nu. Fordi jeg tænker, at vi skal bruge nøglen for... jeg skal måske lige kigge, hvor jeg løber ind. For at komme ud. Fordi ham herovre, han siger... jeg tror, der er en nøgle et eller andet sted, så vi kan åbne denne her dør. Okay, fedt. Jeg har den allerede. Hvor, så har vi så vundet nu? Har vi så... Yeah. Vi har gjort det i... Sådan. Nemt. Hvad så nu? Stage 2. What a mess. Sikkert over råderi. Hvad er det, du har lavet herovre? Hvorfor er der... Det ligner kakao. Der er nogen, der spiller kakao, og af en eller anden årsag, så er kakaoen giftig. Kan vi ikke bare gå ud her? Har vi? Vi kan ikke bare gå ud der. Okay, men det gode ved Obby er jo, at vi har aldrig nogensinde prøvet ikke at gennemføre Obby i første forsøg. Så det er selvfølgelig det, vi gør nu. Så vi hopper på kaffekoppen, vi hopper på Roblox-O'et, på det der skab, og så har vi gjort det. Luna! What? Day 3, hard at work. Luna, døde du, Luna? Hun døde. Ah! Og det er svært. Ah! Jeg skulle sige, ikke svært det her. Luna, ser du der, Luna? Er du okay? Jeg har dig, jeg redder dig. Kom her, Luna. Pas på stol. Nu er væk. Okay, så det, jeg ved ikke, hvorfor Luna har svært det. Fordi det var virkelig ret nemt. Det var okay nemt. Men hvordan kan... Hun døde igen. Luna, hvad sker der? Luna 2009. Okay, jeg er ikke sikker på, hun kommer til at klare den så. Men det her, det er elevatoren. Og nu har vi gjort det. Elevatormusik. Elevatormusik, nu kommer vi ud herfra. Ikke også? Vi har gjort det nu. Har vi ikke spil? Har vi sluppet ud nu? Det vil være hurtigt. Det vil være verdens korteste oppe, hvis vi har sluppet nu. Kan vi? Sådan. Væk, Jordan. Okay. Stage 4. Drop paperwork. Har du smidt af det der papir der? Og hvordan er det blevet giftigt? Og undskyld mig. Undskyld mig. What? Det tæller jeg med ikke. Papiret. Der skete noget. Luna. Luna tilbage. Luna, du skal... Se der, Luna. Se du der, Luna. Hvis vi står begge to på den, så falder vi jo i den. Nu stopper du. Hold så her. Jeg gør det. Ikke også? Sådan skal du gøre, Luna. Du skal ikke blive stående for længe på den. Sådan, Luna. Vi gjorde det. Vi gjorde det. Kom tilbage. Vi gjorde det sammen. Skal du ikke løbe væk? Hvor skal vi hen her, Luna? Det var en god dag. Luna. Luna, prøv lige at vente lidt. Luna, kom tilbage. Hvorfor har hun så travlt? Det er som om... Er det mig, der lugter dårligt, måske? Luna, er det mig, der lugter dårligt? Er det derfor, du løber så hurtigt? Kom her. Vi har gjort det. Jeg tror, de der ledninger derovre, de skal skæres over i en eller anden bestemt rækkefølge. Hvad for nogle ledninger? Hvad er det her? Use the colors above to figure out what order to cut the wires. Sådan. Han har gjort det, tror jeg. Wow. Var det det? Oh god, vi har gjort det. Luna! Hvor er Luna henne? Luna, de bider dem der! Luna, du skal passe... Se der, du blev spist af ham der! Luna, hvor skal vi overhovedet hen her? Vi skal den her vej. Luna, kom med, vi skal den her vej! Luna! Sådan. Luna, kom herover! De bider dem der, kom nu her, Luna! Sådan, du gemmer dig bare her, så kan jeg ikke se dig! Vel? Oh god, kigger du på mig nu? Det går han! Nej! Han stoppede ikke! Se der, du blev til en stenstatue! Okay, jeg kan godt se problemet, Luna, men ved du hvad? Det her, det er altså ikke særlig svært. Ja, gør ligesom mig. Du skal ikke den vej. Sådan der. No! Sådan. Så nu. Kom her, Luna. Skynd dig. Løb med. Vi gjorde det, Luna. Luna, du kunne godt lige... Giv mig noget credit. Du kunne godt lige vente på mig også og sådan noget. Hvor skal vi... Kan du ikke bare lukke døren lige i hovedet på mig? Hvad skal der ske for Luna? Okay. What is... Okay, hvad er han gang i? Luna, hvad skete der lige der? Nej, vi er blevet fanget, Luna. Hvordan kommer vi ud herfra? Vi er blevet... Prøv at sælge lige penge, der her. Han står... Luna! Du er nødt til at give mig en chance også. Så vi kan ikke... Der er den der vift... Vi kan ikke gå den vej. Okay. Ja, vi tror blandt andet... Luna har prøvet det her før. Jeg tror, Luna har prøvet det her før. Hun ved, hvad man skal gøre. Vi har trykket på noget. Kom her, Luna. Det er den der vej. Psst, Luna. Luna, det er den her vej.
ikke? Det ser ud som om, du har tændt for alarmen. Vær forsigtig. Luna, vi skal være forsigtige. Vi har tændt for alarmen. Ah! Rolig. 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 Der er ikke noget at bange for. Der er ikke noget at bange for, at de bider dem der, men du skal bare ikke røre dem. Se der, vi Luna. Vi gjorde det. Hvor vi sendte sig godt, to. Vi tager elevatoren sammen med Luna. Luna, omkom Keen på nye eventyr i Roblox. Det bliver sindssygt, det her. Kan du se det, Luna? Vi kommer til at klare den sammen. Dig, mig og vi to. Okay? Okay? Okay, vi gør det nu. Vi gør det nu. Sådan der. Luna. Luna, hvis du lige slappede af i 2 sekunder, så har vi gjort det jo. Se nu der. Du skal bare vente på den der, kommer ned. Ikke se det der. Se nu der. Det er samme, man gør, mand. Du gør det den her gang. Du har det nu, Luna. Jeg kan se det. Wow, du hoppede lige ind i den. Se nu der. Okay, Luna, jeg er ked af at sige det, men nu løber vi altså lige lidt i forvejen. Fordi vi er nået til 10. bane. Den med, jeg hader de her. Jeg hader dem her. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg har det altid med at dø i dem. Okay, den her gang dør vi ikke. Se bare det her. Første forsøg. Første forsøg. Første forsøg. Valgt altid. Første forsøg. Vi gør det altid. Første forsøg. Nu ved jeg ikke. Skal vi vente på Luna? Ej, vi kan ikke vente på. Vi kan ikke vente på Luna, vel? Vi kan ikke blive ved med at vente på Luna. Hun kommer lige der. Kom så, Luna. Du kan godt. Vi venter på Luna. Jeg har sagt det hele tiden. Vi venter på Luna. Hvis hun dør her, så går vi videre. Men hun klarer den her i første forsøg. Også Luna. Du kan godt. Jo, hvor du så sygt. Kom, tryk på det der. Vi bliver bedste venner. Luna og Kompien bliver bedste venner. Find din computer og hack dig ind i programmet. Okay. Hvad for en... Det er min det her. Luna, det er min computer. Vi skal hack os ind i programmet nu. Okay. Start. Oh god, hvad skal vi... Click to hack. Hvad er det? Hvad det, gjorde vi forkert? Vi gjorde det forkert. Det er den hvide, vi skal trykke på. Sådan. Nemt. Hvad skal vi så nu? Vi gør det igen. Jeg er klar igen, tror jeg. Har vi gjort det? Ja, vi har gjort det. Vi har gjort det. Kan I se det? Det bliver slet ikke... Hvor er Luna henne? Luna sidder derovre. Okay, det bliver sværere og sværere det her. Kom så. Det bliver sværere og sværere. Jeg tror, der kommer 2 mere. Oh god, Luna. Hvis du klarer den her før mig, ikke? Og så hisser dem op. Fordi det her burde jeg jo være sindssygt... Nej! Jo, vi kan nå det nu. Okay, rolig. Kig på skærmen, kom igen. Fokus. Fokus. Sofus. Hokus. Fokus. Der var den. Har vi gjort det? Vi må have gjort det nu, ikke også? Han har gjort det. Vi har hacket. Hvis der er noget, vi er gode til, så er det hack ting. Nemt. Hvad så nu? Okay, døren er åben. Luna, jeg har gjort det. Hvis du... Jeg har åbnet døren. Du kan bare komme med her, hvis der er. Okay, vi må hellere gå ind. Vi må hellere gå ind. Eller lige pludselig lukker den igen. Og så skal vi starte forfra. Se, Luna. Jeg har gjort det. Skal du med? Det kan godt være, at Luna er sat nu. Det er ikke sikkert, hun... Hallo? Vi går op i tårnet. Hvor er nu henne? Den eneste vej ud er gennem... Oh god. Hvordan kan jeg abort det her? Okay, sådan der. Okay, hvordan kan jeg abort det her? Svaret er nemt. Nemt. Hvordan kan man hoppe over sådan noget? Det er ikke noget problem. Nemt. Chili AC's. Skal vi hoppe på dem her? Yeah! Okay, det er nemt der. Der er ikke nogen ben i. Prøv at se, hvor langt ned der. Der er en hel by dernede. Backstabber, der er en hel by dernede. Hvad sker der? Okay. Which vent is the correct one? Hvad for en af de her er den rigtige? Det ved jeg da ikke. Hvordan skal jeg kunne vide det? Ikke den i hvert fald. Det tæller ikke. Hvis man dør uden at man kan gøre for det, så tæller det ikke. Det kunne jeg ikke vide, det der var... Altså, hvordan skulle jeg vide, det der ikke var den rigtige? Den der? Nej, heller ikke den i hvert fald. Okay. Det kan jeg da ikke vide. Hvordan skulle jeg... Nu stopper det. Det er... Jeg kan se det. Jeg ser det. Det er den her. Ja, lige præcis. Første forsøg, hvor det talte. Okay, stage number 15. Box jumps. Så box jumps er noget, alle hader. Der er ikke nogen, der synes, box jumps er fedt. Så det bliver nemt, det her. Det kan jeg se for. Hvor er der strøm i alt det der? Hvor kommer strøm fra? Hvorfor er der strøm? Okay, vi har gjort det. Vi er ude nu. Hopper vi bare... Jeg ved ikke, om man skal røre ved den. Vi har gjort det. De skyder dem der. De bider. Get down. Kan vi tage bilen? Jeg føler lidt, at jeg burde kunne tage bilen. Og så alligevel er det, som om jeg ikke kan tage den. Okay. That's them. Vi skal dernede. Nej! Hvordan? Jeg flyver derover. Jeg gør det. Vi gjorde det ikke. Hvordan? Hallo? Nej! Okay, vi er her. Rolig. Jeg tror, det skulle op. Det skulle vi ikke. Hvordan gør vi det her? De skyder og løs dem der. What? Det tæller mig. Hvorfor skyder politiet mig? Hvad har jeg gjort? Jeg føler lidt, at jeg... Jeg føler lidt, at de burde skyde på nogle andre end mig, og at jeg ikke rigtig har gjort noget. Kan vi hoppe op på den her bil? Kan vi godt, fordi så gør vi sådan her. Yeah!
Ja, yeah, I kan ikke. Se, der godt rammer skidt. Det gør politifolk tit. Ha, ha, ha. Så har vi gjort det. Nede i kloakken med os. Det er dernede, hvor kæledyrenes hemmelige... Åh, oh, nej. Se du der? Kæledyrenes hemmelige liv. Åh, oh, nej. Ikke ned i kloakken igen. Da-na-na-na. Vi hopper på rotten. Det elsker rotter. Rotte, hvad sker der? Den så i rotten skubbe mig. Alle så det. Rotten skubbede mig, sådan så at vi faldt ned. Det tæller selvfølgelig heller ikke. Sådan. Sådan. Og der er orme der. Der er orme fra Kæledyrenes Hemmelige Liv. Alle kan huske det. Alle har set den film. Alle har set den film. Det ved I godt, ikke også? Alle har set den film. Også kom Keen. Hallo? Hallo? Skal jeg have bort det her, eller? Vi hopper der bare over det. Det er ikke noget problem. Så har vi gjort det. Nemt. Nemt. Stage number. Oh, stage 19. Gooey slime. Okay, så nu skal vi bare gøre det der slime, eller? Altså, hvis der er noget, der bliver nemt her, så er det ikke at røre det her slime. Fordi det, der bare gør sådan der. Og sådan der. Og det kunne da ikke være nemmere. Det kunne da ikke være nemmere. Okay, stable pipes. Hvad skal det sige? Må hoppe på dem her? Yeah. Det er jo nemt nok. Det er jo nemt nok. Det er der ikke noget svært ved. Packstabber, jeg har gennemført din oppe alt for nemt. Vi er sindssygt gode til det. Okay. Bane nummer 21. The end. Vi har gjort det. Bane nummer 21 var slutningen. Vi har gjort det. Bane nummer 21 var slutningen. Okay, så det her, det er de andre YouTubere, der har lavet den, tror jeg. Måske, jeg ved det ikke. Det er Packstabber i hvert fald. Det er Dennis Daly. Ham der kender ikke nogen. Ham der kender ikke. Og ham der kender heller ikke. Så jeg kender i virkeligheden. Luna! Luna, du gjorde det. Kom, vi vinker til hende. Prøv lige at komme. Hallo. Prøv lige at komme tilbage, Luna. Luna! Ja, og så Luna, hvis du... Jeg er også YouTuber jo, så jeg stiller herop, så kom over til her. Jeg står her. Luna, kom her, så står vi her. Luna, vi har gjort det. Hvor skal du hen? Luna, kom tilbage. Okay, jeg kan være den... Hvad er det der? Dennis Daly? Har vi gjort det? Kan I se det? Så kan vi Dennis Daly flyvende tæp. Okay, men ikke her, ikke længere end hertil. Kan vi komme herop, kan vi komme op på taget? Kan vi komme op på taget? Jeg ved ikke, hvad der er. Packstabber laver altid fede op i jer. Så, okay, så døde vi så det. Det er jo bare skønt. Så jeg holder altid øje med, hvad han kan finde på at lave en ny op i. Men vi har gjort det. Vi har gennemført hvor den bane, hvor vi slipper væk fra hovedkvarteret i Roblox. Hvis I godt kunne lide, at gerne vil se endnu flere op i jer, så kan vi se Zoom'en. Ved at trykke på like-knappen nedenunder og smide en kommentar og fortælle mig, hvad I synes. Han stikker alt til, og jeg håber, I vil meget ses i næste video.